Hallo, er det helt? Undskyld det sidste afsnit, vi snakker stadig ikke højt nok. Det er vildt irriterende, vi skulle bare have sådan en mikrofon nu, som Danmark i følge på. Hallo, ham der, han har fået sine nøgler igen. Kom sådan. Åh, Skal I være med? Skalme! Simon! Hallo! Nico, vi laver det sygeste stunt nu. Jeg mener det. Kom nu, Nico. Mentorcola. Det flyver. Mentorcola. Kom nu, Nico. Det her bliver det vildeste afsnit. Uden for banen. Nej, her. De bliver så hårde. Ja, der. Nej. Ikke her. Kom nu, lad os gå ud herfra. Kom, lad os Det er galt, der bliver vildt. Og så, altså og helden. Hey, det er mig, der har skrevet det der. Hallo, Suman. Det der, det er mit rigtige navn, hvis I kan se det. Det er mit rigtige navn, hvis I vil finde mig. Kosser. Kom nu, Simon. Mentorcola. Jeg har købt den. Jeg vil gerne have den. Kom nu. Jeg skal ikke så tæt på det der. Okay, jeg skal heller ikke. Okay, Nico, pas på. Flyt dig. Men Nico. Flyt dig. Nico, du må hellere passe på de kameraer. Nico. Følg på mig. Hallo. Gå længere væk, men du sprøjter op. 3, 2. En til. Er du rigtig? Er I bare dumme? Er det ikke rigtigt? Nej, ikke for helvede. Nej, men jeg skal have dem alle sammen. Hvad er rigtig smagen? Nej, mand. Jeg har 2 pakker mere. Nej, jeg skal have dem alle sammen. Tag dem ud på en gang. Ikke for Simon. Ikke for mig. Jeg laver altid sådan noget her. Giv mig lige en. Lad nu være. Du kan tage det. Ja, nu kan du tage den. Så trækker Jeg vil drikke. Nej, men det er min. Jeg har selv betalt. Fuck dig. Det koster 8 kroner eller sådan noget. Filmer du? Har du gjort noget ved det? Nej. Hvordan føles det? Hvordan føles det? Godt. Rigtig godt. Sådan. Nu skal vi vildeste stunt. Nu er vi også til det nyeste. Nu skal vi også til det nyeste. Kom nu. Vi har mødt en drøm. Skærer du, men det var der var det vildeste stunt. Hallo, hvad sker der? Mine nøgler får jeg hæv. Stakkels nøgler, tænk lige på nøgler op. Ja, men på nøglerne, hvad er det for noget? Er det rigtigt, Nico? Tænk lige på nøglerne. Fuck. Hallo, nøgler har sgu også æsser. Nu er det mand. Æsser. Det gør det, hvis man skal lægge op på æsser. Æsser, mand. Æsser. Nej. Lad mig lige få noget. Er det ikke rigtigt? Er det ikke
stunt. Jo, det var... Der var jeg helt 180. Gør du ikke? Gør du ikke? Gør du ikke? Jo. Vi så det alle sammen. Godt. Fuck dig, mand. Der er der kugler, mand. Vi hænger vores bukserne over det hele. Simon, øj, mand! Jeg viser ikke min navn. Og den poster igen. Fuld kamera og det hele. Det var det. Skål nu. Jeg skal lige meddele, at vores kameramand Nico kommer med et andet afsnit. Vi ses.